Hvert år rammes mange, mange af den helt forfærdelige sygdom manflu, på dansk kendt som mandeinfluenza. Vi er taget her til Askov Højskole, hvor vi har hørt, at en stakkels sjæl skulle være ramt af denne helt frygtelige sygdom. Det specielle ved denne sygdom er, at det kun er mænd, der kan få den. Vi står nu her foran en ny rolighed, hvor det er, at Peter, mand med manflu, han bor. Hvis vi kigger indenpå, så kan I måske skimte, at der sidder piger, som er helt friske. Og det er ikke uden grund. Sygdommen siges nemlig at opstå i en mutation i viruset af en XY-kromosomfil, hvilket jo betyder, at kvinder, som har et XX-kromosompar, er immune over for denne sygdom. Men lad os gå ind og høre, hvad Peter han har at sige. Ej, så jeg går fandme ikke derind. Prøv at høre her. Nej, det er min karriere, det handler om. Jeg skal jo også hælde min lovende karriere. Det. Ja, nej. Vi kører. Nå ja, som vi kan se, så står vi her ude foran Peters værelse nu. Lad os gå ind og høre, hvad han har at sige. Kom med. Ja, som I kan fornemme her, så står det rigtig skidt til, og det er en rigtig manflue, vi har gang i her. Lad os lige prøve at høre, hvad han har at sige. Peter, hvordan har du det? Ej, vi smutter igen. Som I kan se, så er det ikke ret godt, det her. Lad os komme ud, inden der er flere, der bliver ramt. Ja, kom med sprit. Fy for satan. For helvede. Jeg sidder nu her med psykolog Sascha Reifenstein, som har skrevet en Ph.D.-afhandling om netop manflu. Og Sascha, lad mig lige høre. Er manflu bare en myte? Altså, mandeinfluenza eksisterer sådan set i samspil med kvindens opfattelse af det. Det vil sige, altså, at kvinder og mænd de har forskellige opfattelser af sygdom. Hvis mænd for eksempel får influenza, så vil de have en tendens til at sådan skilte med det. Hvorimod, hvis mænd får en alvorlig sygdom, så vil de mere have en tendens til at holde det for sig selv. Og det forholder sig selvfølgelig omvendt med kvinder. Men hvordan skal kvinder så forholde sig til hele den her manflu-ting? Altså, mit bedste råd til kvinder er at simpelthen give manden omsorg. For det er det, han har brug for i sin situation. Okay. Mange tak skal du have. Som vi altså har fået bekræftet på allernærmeste hold i dag, er manflu ikke bare en myte. Så mænd, sidder I derhjemme og har det lidt dårligt, så er det helt okay. Og kvinder, vær nu lige lidt søde. Janus Dulla, Askov Højskole.